de havde et børn, så er det ligesom, så var man helt mere på, hvad man afløb. Det kan jeg godt nå. Jeg tænkte, at jeg skal også have 5 år, hvor jeg kan have brug. Ja. Det er sådan noget. Sådan er det. Bare den tur. Ja. Og din skur. Nej, det er der, hvor I køber vand, og så står der et skilt på toilet. Okay. Din skur.